I dag vil jeg blive meget skuffet, hvis det ikke skulle blive en god dag. Simpelthen fordi vi skal se sidste minut Magic Moments 2024. Vi starter ud med en Carabao Cup-final for Liverpool mod Chelsea osv. Så det kan være, at det bliver godt for nogen. Det kan også være nogen, der bliver heartbroken af det. Velkommen tilbage til Manimals. Subscribe, hvis du er ny. Vi sigter efter 10.000 subscribers, så vi så pris på, hvis du subbede. Hvis du nu er der lidt hyggelig content, lidt mere relaxed content. Lad os komme i gang med den her video, og lad os se, hvilket Magic Last Minute Moments, der du selv er. Den her, den kender vi jo ret godt, men lad os se, om vi får nogle memories fra back in the days. There's the delivery. Van Dijk! Yes! It's absolutely amazing! Jeg skulle lige til at sige, det lød som om, det var sådan en Liverpool fan section, der har lavet en kommentar til lyd, men jeg tror faktisk, det der er Sky Sport, netop fordi Jamie Carragher er på. Ej! Altså... Hvad fanden det, altså det, nej, det var ikke det, jeg regnede med, da jeg skulle se den her video her. Prøv at Arsenal har haft så en god februar måned, ikke? Det er det ene gang, jeg tager ned og ser dem. Rejser i nærmest et halvt døgn for at komme ned og se dem. Så taber de 1-0 i fucking 94. minut. Jamen bro. En anden ting dog, det er, dem der beskylder Raja for det her mål, det er sådan et godt bevis på, at man ikke har forstand på fodbold, så. Men for helvede, altså. Ja, vi er. Åh, det er Newcastle, ja. Det var også godt lavet. Det var clean. Det var clean. For helvede, hvorfor skal de også altid... De skal lige clutch up, siger de. De skal lige try hard. De er 10 point foran i Bundesliga lige nu. Jeg tænker, det vil overraske nogen meget, hvis de ikke gik hen og vandt dele. Barcelona, de er jo lidt fucked at the moment, bro. De har fucking både fået en langtidsskade, potentielt i hvert fald, på PD og De Jong i samme kamp. Det er sgu lidt kritisk. Hvad er det her? Åh, er det samme kamp? Det er den kamp. Det her, det er virkelig godt afsløret i Wobidu. Det må jeg bare give ham. Altså manden, jeg har set mange Arsenal-kampe med ham. Også mange Everton og Fulham-kampe. Hvor han er blevet bedre et år. Men hold kæft, hvor har han været dårlig til at afslutte altid. Men det der, det var sgu klogt nok. Hvad har vi her? Godt sparket ind. Og det er selvfølgelig Harry Kane. Det er altid fucking Harry Kane. Det syge er jo, at Bayern og Leverkusen skal ikke engang møde hinanden længere i sæsonen. Så det er også, altså... De skal fandme være dårlige, hvis de ikke vinder det hele. Leverkusen. Så længe god gammel Declan Rice. Come on. Og Luton. Det er også en vild kamp der. Men det er også igen. De var Arsenal i efteråret. Så mange kampe, hvor man nærmest gjorde det sværere for sig selv end nødvendigt. Hvor nu der... Altså, jeg siger ikke, at det vi gør nu, kunne vi have gjort hele efteråret overhovedet. Men der var bare mange kampe, så som den her, hvor man gjorde det sværere, end hvad det egentlig var nødvendigt. Og nu ligner det mere, at man bare lige smadrer hold. Og det synes jeg også, der er kvalitet nok til at kunne gøre. Selvfølgelig så kan man ikke fortsætte med at gøre det i alle kampe. Bevares, det skal lige siges, den her video er optaget inden Arsenal Sheffield United. Jeg ved ikke, hvad der er sket, så hvis Arsenal har tabt 1-0 til Sheffield, det vil ikke overraske mig. Tottenham har faktisk også low-key haft en del moments, hvor de lige har clutchet op. De clutchet også lige op mod Palace. Oh, wow. Var det Africa Cup of Nations Final, eller hvad var det her? Det måtte det næsten være. Sindssyge scener. Bro, hvordan kan han ramme den sådan der også? Jeg forstår det ikke. Altså lige meget om den var blevet rettet af eller noget, han har jo også smashet den der ind. Ej, og så er det med venstre poten der.
Bøjlesen with time to deliver. Oskarsen didn't get it. Rudy Balci does. Det var sindssygt. Det var sindssygt. Det var en fucking fed kamp der. Det var en fucking fed kamp. Der er vi her. Et mål. It's another feat. With Bond defeated 26 matches in the Premier League, Elliot took another from here. Ja, ja, det var også i 90'erne. Jamen for helvede. Men det siger også noget om, ikke? Altså overvej både City, Liverpool, Arsenal. De ligger op i toppen, og det gør de også en grund, og det er, at man kan clutch op i de her sidste minutter. Fordi både Liverpool har haft deres momenter, senest der mod Nottingham Forest, Arsenal har haft det, og City har også haft det. Det handler bare om de her sidste ekstra point her. Det kan betyde så meget. Ja, yeah, så lige lidt MLS-clutch. Oh, wow. Det var så for efter det her. Må det have været. Fordi det er inden Suarez kom til. Også godt sparket ind. Godt sparket ind. Der har Palace haft mange sådan, hvor de har fået gummiben. Det er også iskold. Iskold afslut. I like it. I like it very much. I like it very much. In the old days you used to take the ball to Faraskelia. Sets himself. Uff. Uff. Iskold. And it is no coincidence that his return. Bare vær Di Maria som er i Europa League. Jeg er også iskold at lave det der tilløb der i fucking 97 minutter. Fair play. Der kommer den. Det er virkelig øve for dem lige den der periode, at Højlund så skal blive det som McTominay, der scorer der mål her. Men det er fordi, jeg kom til at tænke på hans mål i Aston Villa-kampen, at han er blevet skadet nu, fordi han tilføjer sgu meget til det hold. At the moment. Det skulle godt sparke ind. Sparker legit den her ind, det gør han. Wow. Wow. Så. Åh ja. Ej, vent på her. I den der lille periode der, ikke? Ja, han gør det stadig lidt low-key, men han havde fandme også meget med sig Bellingham. Altså, det her mål, det er jo... Det er fandme også heldigt. Igen, det der med topholdene, de scorer bare de her sidste minuts winners. Som bare kan gøre en kæmpe forskel. Bang. Jeg ved ikke, hvem det der er. Men fair. Det er fucking Palace igen, dude. What the fuck? Kan vi se en reaktionsvideo uden at få det her klip, man? That's the question. That's the question, dude. Jeg vil sige, det er pretty much umuligt. Uff. Ja. Yeah. Det er også der Bayern faktisk, altså... Jeg følte lige, de var ved at få sådan et ret godt hold igen, blandt andet Champions League og så videre, og så er det bare gået galt for dem. Så er det gået galt for dem endnu i Champions League, men i forhold til ligaen, altså, jeg synes, de har haft et hold, der så dårligt ud end det her i nogle andre år. Lorenzo Colombo, on loan from Milan, buries the fourth goal. Det er vel ikke fra AC Milan, han er lånt ud, og så scorer mod AC Milan. Eller hvad? Og ja, det er den her, hvor... Ja. Igen. Altså. Ja. Det er vigtigt, at det er gjort, ja.
Men stadig. Mbaps, prøv at det der med Mbaps, han har sat sig op på sidelinjen til pause, fordi han blev skiftet ud. Altså, jeg kan brække mig over sådan noget der. Det er helt sindssygt. Uff! Gør lad. Ja. Yeah. Fucking de brawl, you will see. Zalewski's cross in and that our century in header. Damn. Jamen, fam. Oh, la caca. Han skal da selvfølgelig også være med i den her video. Altså, Allan vil også være søn. Come on. Ja, fam. Er det ikke... Åh, jo, ja, de var selvfølgelig ikke gruppespil. Jeg troede, de var gruppespil med FCK. Jeg ved ikke lige, hvad der sker, men det er jo nok op om. Løs syg forvirret. Nå, jamen ja. Jamen, det var da nogle fine øjeblikke. Også nogle, vi ikke har... Faktisk meget italiensk, hvis man lige tænker over det. Men også mange tophold, der netop lige får skrabet de her pointe her sammen. Leverkusen så vi meget. Vi så Arsenal lidt. Vi så Liverpool. Vi så City. Vi så faktisk også City smiden et par gange. Men det kan jo ske, for fanden. Jeg vil sige tak, fordi I gerne så med på den her reaktionsvideo. Kæmpe fornøjelse selvfølgelig. Smid gerne et like, hvis du ser mere. Tryk selvfølgelig også subscribe, hvis I er nye. Og så må I have en fortsat mega fed dag, til vi ses i næste video. Peace!